Velkommen til denne information om energihealing ud fra principperne i The Healing Codes. Jeg startede selv i 2009 med at bruge The Healing Codes, og har siden 2010 hjulpet rigtig mange, så de selv kan bruge denne fantastiske selvhealing. Nu vil jeg også gerne hjælpe dig. Jeg hedder Ole Brønd, og jeg vil bede dig om at følge med på min rejse med et åbent sind. Lær at heale dig selv. Hvad vil det betyde for dig, hvis du kunne lære at hele dig selv for de fysiske eller mentale problemer, du går og slås med? Hvad kan du tænke dig at få healet? Skrænter dit helbred, eller går du med en alvorlig sygdom og nogle stærke smerter eller lignende? Det kan også være, at du er trist og modløs. Næsten hver 10. dansker tager lykkepiller for at kæmpe sig gennem dagen. Andre føler sig forvirret og dybt frustreret, kan ikke finde hoved eller hale i, hvad der sker rundt omkring dem, og har svært ved at overskue, hvad fremtiden skal bringe. Angst er også et stort problem for mange. Det kan være for insekter, edderkopper, flyskræk, klaustrofobi eller en langt mere dybtliggende angst. Problemer med overvægt eller misbrugsproblemer fylder også meget for rigtig mange mennesker. For nogle er det problemer i forhold til familie, arbejdskolleger, venner eller partner. Måske det at finde en kæreste og partner er et problem. Manglende selvtillid og succes i livet stresser også rigtig mange mennesker i dag. Det er svært at få overskud til alt det, vi gerne vil opnå. Næsten uanset hvad du har som problem, kan du heale dig selv og endda med din egen energi. Jeg har personligt opnået nogle helt fantastiske resultater helbredsmæssigt, men jeg har også fået hele noget, der er meget vigtigere og af langt større betydning for mig. Hvad er det så? Jo, det er, at det har hjulpet mig til at se sandheden i de ting, jeg foretager mig, så jeg kan vælge det, jeg virkelig ønsker mig af livet, nemlig kærlighed, fred og lykke. Jeg tænker ikke i religiøse eller spirituelle baner, men ganske enkelt det, der nok i sidste ende betyder mest for os alle. Tilstanden er at føle kærlighed, fred og lykke. Uanset hvad vi ønsker og opnår af fysiske goder, er selve slutresultatet et af disse, eller dem alle, at det enten giver os en følelse af kærlighed og blive elsket, eller det giver os følelsen af fred, og hvem ønsker ikke at være glad og lykkelig? Det lyder måske lidt for godt til, at det kan være sandt, men prøv at tænke lidt mere over, hvordan vi allerede bruger vores energi. Hele dit liv indtil nu er sket som følge af din egen energi. Du startede med hverken at kunne kravle eller gå, men du så, at alle andre kunne, og med din egen energi kæmpede du dig frem. Hver eneste bevægelse, du har taget siden du blev født og indtil nu, er sket på grund af din egen energi. Ligesom du kan ændre, hvad retning du rent fysisk går i, kan du også ændre dit liv. Du skal blot huske på, at hvis du starter i Danmark og har mål mod Rom, går der lidt tid, inden du når frem, alt efter dit valg af transportmiddel og hvilken vej du vælger. Men du er nødt til at tage det første skridt. Så kommer spørgsmålet, hvad er energihealing? Alt omkring os er energi. Universet består i kraft af energi. Din eksistens er afhængig af energi. Dit liv og helbred er styret af energi. Du er energi, og du kan heale dig selv med din egen energi. Der er én ting, der kan hele stort set et hvert problem i dit liv, og det er dit immunforsvar. Der er én ting, der kan standse denne healing, og det er stress. Der er én ting, der kan sætte den i gang igen. Det kan du ved at heale det, eller de følelser, der forårsager denne stress. Ved at heale dit hjertes, dine følelsers anliggender. Hvis vi bliver forkølet, får en infektion, skærer os, brækker af ben eller på anden måde kommer til skade, har vi fuld tillid til, at vores krop og vores immunforsvar træder i kraft og helbreder os. Hvorfor virker immunforsvaret så ikke ved mange andre sygdomme, som vi går og døjer med? Den væsentligste årsag til, at dit immunforsvar ikke virker, er stress. Ikke den almindelige bevidste stress, vi nok alle kender i større eller mindre omfang, og som i små doser ligefrem kan være med til at øge vores egen helende kraft, men en ubevidst gentagen stress. Denne stress kan fremkomme på grund af noget, dine celler har oplevet tidligere, og som du ikke selv kan huske eller er bevidst om.
Dine celler husker og arbejder ubevidst i din krop, og sender hele tiden signaler ud til din krop. At de billeder eller de informationer, som dine celler sender ud i din krop fejlagtige, stresser de din krop, og dit immunforsvar vil ikke fungere optimalt, eller din krop vil blive påvirket på anden måde af de signaler, cellerne sender ud. Vores eget immunsystem er vores eget mirakuløse healingssystem. Alle helbredelser ved en hvilken som helst sygdom sker på grund af immunsystemet. Når dit immunforsvar ikke virker, resulterer det i fysiske og psykiske problemer. Heal dit immunsystem og heal dig selv. Jeg har oplevet selv en fysisk smerte, som jeg bekæmpede med alle midler og brugte til sidst næsten et par tusinde kroner hver måned i et forgæves forsøg på at nedbringe smerten bare til det udholdelige. På en skala fra 1 til 10, hvor 10 er det værste, lå jeg i lang tid på en 10'er, når jeg gik. Ved at hele mig selv på traditionel vis, kunne jeg få smerten ned på omkring 7 til 8. Men den vendte tilbage med fuld styrke efter kort tid, ofte efter kun 15 til 20 minutter. Da jeg fandt ud af at bruge healingkost korrekt, gik der kun nogle få uger, inden jeg havde fået mine smerter ned på cirka 2-3 stykker. Så er spørgsmålet, hvad er det, der sker? Den vigtigste kendsgerning, den centrale kendsgerning er, at alt, hvad du nogensinde har oplevet, er bevaret. Noget af det har du adgang til. Det kalder vi for bevidste minder. Noget af det har du ikke adgang til. Det kalder vi for ubevidste eller underbevidste minder. Disse minder er registreret i form af billeder, og det, der udløser kroppens stressrespons, er de billeder, der indeholder en fejlagtig overbevisning. Denne stress kan komme fra enhver situation eller tanke, som får dig til for eksempel at føle dig frustreret, vred, angst, eller hvad det nu kan være for en følelse, dit problem fremkalder. Det er en dybt indgroet stress, som skabes af gamle, ubevidste oplevelser, og som intet har at gøre med din aktuelle livssituation og det, du oplever her og nu. Jeg vil gerne give dig nogle grundoplysninger om, hvorfor dette er så vigtigt at forholde sig til, for at du kan opnå en effektiv healing. Den største del af centralnervesystemet, som bearbejder informationer, kaldes det autonome nervesystem. Autonom betyder automatisk, og 99,99% af alt, hvad der sker i kroppen, styres af det autonome nervesystem. Det er i langt de fleste tilfælde ganske praktisk, for så skal vi ikke tænke på at få kroppen til at administrere de mange opgaver, når vi for eksempel spiser, og næringen skal fordeles rundt i hele kroppen, og alle de mange andre opgaver, kroppen automatisk udfører. Det sker alt sammen helt automatisk. Der går hver sekund 5 trillioner, det er et 5-tal med 18 nuller bagefter, bits informationer gennem vores hjerne. Vi er kun bevidst om ca. 10.000. Det autonome nervesystem består af 2 dele. Det sympatiske nervesystem og det parasympatiske nervesystem. Hvad skal vi med det? Jo, det sympatiske nervesystem svarer til en bil speeder, og det øger vores evne til at kunne præstere lidt ekstra, når der er fare på færde, og vi står i en situation, hvor vi enten skal kæmpe eller flygte. Det parasympatiske nervesystem virker lige modsat. Det er bremseren, der sætter farten ned og er mest aktiv, når vi skal genopbygge kroppens ressourcer og kræfter. Det hjælper vores immunsystem til at hele vores krop. Det er også det parasympatiske nervesystem, der står for administrationen af alle de der praktiske ting, vores krop foretager sig, uden vi behøver tænke over det. Det er med kroppen som med en bil. Der skal være balance. Og når vores nervesystem er ude af balance, opstår der fysisk stress. Forestil dig, at din celle er som et hangarskib. Der er en masse aktiviteter på skibet. Der bliver malet, der bliver repareret, syge bliver passet, der bliver gjort rent, lavet mad og en masse andre ting. Bag skibet ligger der en båd, som hjælper med at fjerne alt det snavsede vand og affald, og oppe over skibet er der ved at lande en helikopter med nye forsyninger af mad og andre vitale ting, der er nødvendige for at opretholde liv og sundhed på skibet. Men pludselig lyder alarmen, og alle mænd bliver kaldt på dækket.
Der er ikke tid til alle de forskellige servicefunktioner. Ingen tilberedning af mad, ingen pasning af de syge. Alle skal være med til at kæmpe eller flygte. Båden, der skal fjerne affald, bliver sendt væk, og helikopteren med de mange livsvigtige forsyninger bliver også dirigeret væk. Hangarskibet lukker totalt i, og alle er i alarmberedskab. Det modtager ikke de livsvigtige forsyninger, så det skal klare sig med de energiressourcer, som der er på skibet. Det kan heller ikke komme af med alle de affaldsprodukter, der skabes ombord på skibet, så det bruger altså af sin egen energi, og alle affaldsstofferne forbliver ombord. Det er nøjagtigt, hvad der sker med dine celler, når de ubevidst bliver udsat for situationer, som de husker og opfatter som farlige. Situationer, hvor de lukker i, fordi de enten skal kæmpe eller flygte. Så træder det sympatiske nervesystem i kraft og lukker ned for alt, der ikke er med til at give ekstra kræfter til at kæmpe eller flygte. Cellerne sender besked til hjernen, som fordeler denne besked rundt i hele kroppen, heriblandt binyrerne, som udskiller stresshormonerne adrenalin og noradrenalin, der pumpes ud i hele kroppen med rekordfart. Det betyder også, at dine celler lukker af for at modtage energi, bruger af sin egen energi og producerer til lige med affaldsstoffer. Så samtidig med, at den bruger af sin egen energi, producerer den giftige affaldsstoffer, som den ikke kan slippe af med, og nedbryder dermed sig selv stille og roligt og hindrer dit immunforsvar i at virke. Okay, det er jo nyttig viden, men så melder der sig jo et stort og vigtigt spørgsmål. Hvad kan det være for situationer eller minder, som kan udløse denne katastrofale situation? Det kan være noget, du har oplevet i din prælogiske opvækst. Det vil sige i perioden op til ca. 5-6 års alderen, hvor du ikke er logisk tænkende i forhold til det, du oplever. Forestil dig situationen med det nyforelskede par, der hånd i hånd går langs stranden og nyder den mest fantastiske smukke solnedgang. De har endda medbragt en lille kurv med lidt forskellige lækkerier, ost og vin, som de skal nyde. Men da de kommer ned i vandkanten, og det skønne tempererede vand skvulper hen over deres fødder, får pigen en mærkelig, ubehagelig følelse i maven. Hvorfor? Fordi hendes celler gemmer på skjulte, ubevidste billeder af tidligere oplevelser, der sender de frekvenser ud, der giver den mærkelige følelse. I dette tilfælde kan det være en oplevelse, hvor pigen som ganske lille legede ned i vandkanten og blev væltet omkuld af en stor bølge, hvor hun følte, hun var ved at drukne. Hendes celler mindes disse billeder, og da hun mærker bølgernes kulpen over sine fødder, råber cellerne, pas på, det er farligt, og sender nogle advarselsfrekvenser ud. Situationen med den dejlige kæreste i solnedgangen sker er fantastisk, men alligevel har pigen denne følelse af ubehag. Disse ubevidste billeder er usande billeder, energier eller frekvenser, der påvirker dig, selvom situationen er nærmest perfekt, og de aktiverer din stressrespons. Du behøver ikke engang selv at have oplevet disse ubehagelige situationer. Da du blev født, startede det med en enkelt lille celle, og denne celle gemte på en masse genetiske træk, men den huskede og gemte også på en masse følelsesmæssige billeder, som kan have konsekvens for dig i dag. Du kan altså have arvet disse følelsesmæssige oplevelser fra dine forældre eller bedsteforældre. Jeg vil fortælle om en interessant test. Da jeg læste om den, var det lidt af en øjenåbner for mig. Tilbage i 1998 lavede det amerikanske forsvarsministerium et spændende eksperiment. De skrabede nogle mundhuleceller fra en forsøgsperson og anbragte dem i et reagensglas, som de så forbandt med en polygraf, en løgnedetektor, der giver udslag, når der er tegn på følelsesmæssige og fysiologiske ændringer. De opstillede reagensglasset med cellerne og polygrafen i den anden ende af bygningen og lod personen se forskellige tv-programmer. De viste nogle film, der fremkaldte forskellige følelser, og de registrerede nøjagtigt samme aktivitet på personen som på de celler, der var taget ud, og endda på nøjagtigt samme tidspunkt. Når testpersonen så fredelige og rolige udsendelser, faldt personen og cellerne til ro, og modsat, når der blev vist dramatiske udsendelser.
Det mest fantastiske ved denne test er, at de øgede afstanden til 80 km mellem forsøgspersonen og cellerne. Desuden var der gået 5 dage, siden cellerne var taget ud af personen, og de registrerede stadig nøjagtigt den samme aktivitet, præcis i samme øjeblik. Det fortæller lidt om, hvor fantastiske vores celler er til at huske. Et af grundprincipperne i The Healing Codes er, at alle minder er lagret som billeder. Og nogle af disse billeder er falske og løgnagtige, og hvis de ikke korrigeres, vil de før eller siden føre til, at der opstår emotionelle og eller fysiske sygdomme. De falske billeder får ikke bare cellerne til at lukke i, bruge af sin egen energi og blive toksiske eller forgiftede. De aktiverer også din stressrespons, der gør, at kroppens immunsystem sættes ud af drift. Disse forkerte og usande billeder kan også blokere dig i mange andre forhold i dit liv. Det kan være i forhold til at tabe dig, finde den rette partner, frygt og angst, misbrugsproblemer, finde det job du ønsker, depression, manglende selvværd og stress med mere. Ved hjælp af energihealing kan du slette de forkerte billeder og indsætte nye, sandfærdige billeder. Det giver ro og balance til dig og din krop, og du kan få det liv, du virkelig ønsker. Men vigtigst af alt, det får dit immunforsvar til at virke igen. The Healing Codes er en fysisk mekanisme i kroppen, som du fysisk tænder for og aktiverer. Men det er også en åndelig spirituel øvelse, som healer de følelser og hjertets problemer, som forårsager den skadelige stress. The Healing Codes virker uanset hvilken tro eller overbevisning du har. Den healer de destruktive energimønstre i de minder og fejlagtige overbevisninger, der gør dig bange og bekymret, selvom du ikke har grund til det, og som aktiverer din krops stressrespons, hvilket fører til helbredsproblemer og alle de andre problemer, som jeg tidligere har nævnt. Så ved at ændre disse følelsesmæssige billeder, er der en lang række af fysiske, mentale og psykiske problemer, du kan hele dig selv for. Husk, vores eget immunsystem er vores eget mirakuløse helingssystem. Alle helbredelser ved hvilken som helst sygdom sker på grund af immunsystemet. Heal dit immunsystem og helbred dig selv. Når dit immunforsvar virker igen, vil dine fysiske skavanker blive helet. Du begynder måske at blive lidt utålmodig og spørge, jamen hvad er det så jeg skal gøre? Du skal gøre brug af 3 nøgler, som skal aktiveres samtidig. Du skal bruge dine tanker, dit hjerte, og så skal du få den energi, de frembringer, til at fordele sig til alle dine celler, og slette de forkerte billeder og indsætte nye billeder, så dit eget immunsystem kan fungere og hele dig. Det kan du gøre ved at bruge nogle energipunkter. Men først skal du beslutte, hvilket problem du ønsker healet. Spørgsmålet er derfor nu, hvad kan heales? Det er fysiske lidelser, mentale og emotionelle problemer, vægttabsproblemer, spiseforstyrrelser, misbrug af forskellige art, depressioner, tristhed og modløshed, manglende livsglæde, dårlig selvværd, stress, angst, fobier. Det kan også være problemer i forhold til din partner, din familie, dine venner eller kolleger. Find en ny partner. Du kan stort set hele alt, og så er det endda din egen energi, der er den magiske kraft. Med denne form for energihealing healer du ikke blot symptomerne, men går direkte til kilden af problemerne. Det betyder, at mange andre problemstillinger bliver healet samtidig. I forbindelse med min egen healing gjorde jeg den erfaring, at ved at hele et bestemt følelsesmæssigt problem vedrørende mine rygsmerter, fik jeg løst flere andre problemer samtidig, som åbenbart var udløst af samme fejlbillede. Det var en fantastisk oplevelse, som beviste for mig, hvor kraftfuld denne healingform er. Jeg har for nylig oplevet noget helt unikt, og noget som jeg selv havde svært ved at tro på i starten. Jeg har snorket rigtig højt i mange, mange år, og var også begyndt at have lidt søvnopnø. Så jeg har prøvet forskellige spray,
plaster og generende gummidimser til at have i munden, mens jeg sov, og intet af det virkede. Jeg healede mig selv for noget helt andet, men de følelsesmæssige billeder, jeg fik slettet og ændret, påvirkede også min snorken. Efter mindre end en uge snorkede jeg stort set slet ikke. For at være sikker optog jeg mig selv hele natten igennem, og har gjort det flere gange siden. Der var stort set ingen lyd, og jeg kunne snilt høre fuglene begynde at synge om morgenen. Det har også været utroligt givende, inspirerende og helt fantastisk at se de resultater, som energihealing med Healing Coach har udvirket for så mange personer med så forskelligartede problemer. Når du har valgt, hvilket problem du ønsker healet, finder du den følelse, du har, når du tænker på problemet. Dernæst går du tilbage i dit liv og finder det første minde, du har, hvor den samme følelse indgik. Du skal ikke finde et lignende minde, men et minde, hvor du havde den samme følelse. Disse minder, billeder og følelser tager du med i din Healing Coach. Det er her, hvor du bruger dit hjerte. Det næste er at finde en eller nogle få sandhedserklæringer, som er sandhed for dig. Sammen med disse sandhedserklæringer forestiller du dig et eller flere positive billeder, der modsvarer dine negative følelser og billeder. De skal nu transporteres ud til dine celler og dit hjerte, og det gør vi ved at bruge 4 energifelter. Når du udfører disse Healing Codes, sletter du og udskifter de usande negative billeder med nye, kærlige og positive billeder, som gør, at du kan handle ud fra, hvad der er den sande virkelighed. Din krop bliver ikke udsat for stress fra disse forkerte billeder, og dit immunforsvar vil virke igen. Du er begyndt at hele dig selv. Det tager 6-8 minutter at udføre en energihealing med The Healing Coach. Og nu spørger du måske, er det så nemt? Svaret er ja, og det er dig selv, der er kraften og energien i det hele. Ved hjælp af energihealing ud fra principperne i The Healing Coach, kan du hele dig selv for stort set alle de problemer, du ønsker. Men ikke nok med det, du kan også hele andre, både dyr og mennesker. Det er det mest fantastiske, der er sket for mig. Jeg ønsker at hjertet det samme for dig. Ønsker du at lære mere om, hvordan du kan hele dig selv med energihealing ud fra principperne i The Healing Coach, har jeg lavet et kursusforløb, som du kan downloade direkte til din computer. Kurset er opdelt i flere dele, så det er nemmere for dig at udvælge den del, du netop har brug for. Du bliver nærmest taget i hånden og ført trygt igennem hele kurset. Du vil få vejledning i, hvordan du finder frem til de rigtige følelser. Du vil modtage skriftlige materiale, som hjælper dig til at finde frem til de positive billeder, der skal erstatte de negative billeder. Du vil også modtage skriftlige materiale med forskellige sandhedserklæringer. Med dette materiale kan du også ændre dine sandhedserklæringer efterhånden, som din healing skrider frem, eller du kan finde nye sandhedserklæringer til healing af andre problemer. Kan du tænke dig at kunne hele dig selv for både fysiske, mentale og følelsesmæssige problemer? Har du prøvet næsten alt og ved at give op, så er energihealing ud fra The Healing Coach en fantastisk mulighed. Når du har lært at bruge koderne, udfører du dem selv og kan hele dig selv fremover. Hvis du vil ændre dit liv, vil jeg anbefale dig at gøre brug af dette kursus. Du kan se mere om dette kursus på nogle af mine hjemmesider.